Okay, nu vil jeg lige demonstrere, hvordan det hele virker. Jeg har sat vibratormotoren til, som ikke kører lige nu. Og vi har AFID-læseren til. Og vi har parameter til, som lige nu står neutralt på cirka 500. Så kigger herover i seriel overvågning. Så hvis den lige gider fokusere. Der, så kan vi se, at heat health, som ligesom er figurens helbred i forhold til varmen, den er på 550. Og heat value, som er parameteret, den står på 484. Hvis jeg så begynder at skrue op for den, nu har jeg sat den sådan, at hvis den står mellem 500 og 700, så plusser den med 25 helbredet. Og hvis den står mellem 800 og 1023, så plusser den med 50, så den bliver rimelig hurtigt syg, når man skruer op for varmen her. Det er okay, det er bare for at illustrere det. Oh shit. Okay, nu skruer jeg bare helt op for den. Så skulle den gerne begynde at vibrere. Ja. Man kan se, så er den skruet helt op. Heat value, som er parameteret. I takt med at den går op, så bliver helbredet dårligere. Men når helbredet under 0, så hopper den tilbage op på 0, så den aldrig kommer under den der hovedværdi. Så står den 25, så er den op på 0 igen. Og det man så, jeg kan lige demonstrere først, at hvis jeg så skruer op for den, eller skruer ned for varmen igen. Så skruer jeg bare helt ned. Så begynder helbredet at få det bedre. Som sagt, så plusser den rigtig meget, men det er for at demonstrere det hurtigt. Og når den så kommer over 499, så skulle den gerne holde op med at vibrere igen. Ja, så stoppede vibrationen så. Og så prøver vi lige at gøre ham syg igen. Jeg skruer helt op for varmen. Nu er det svært min hånd. Sorry, pæn hånd jeg har derovre. Okay. Begynder han at få det dårligt. Heat value er oppe, og heat health går ned. Okay, nu har han det, han vil have det skidt. Så tager vi vores tag. Når jeg sætter den her på, det her tag, så stopper varmen i 5 sekunder, og så får helbredet den hopper op på 750. Så man opgiver varme i noget tid, og ja, så får figuren det bedre. Det skulle gerne virke. Vi kan se herovre. Ups. Så. Ja, okay, nu er jeg ikke lige hurtigt nok til at få fokuseret. Kom så. Fokus. Nu begynder jeg at få det dårligt. Det er fint. Jeg tror ikke, vi skal se. Det bliver ikke bedre, jeg prøver igen. Plan. Se. Heat is off, står der. Og så går der 5 sekunder, og så går den heat is on, og så kører den ned igen. Og nu fik jeg fokuseret. Prøv lige en gang til. Jeg har ikke kørt tagget ind over læseren. Plan. Den viser ID'et, og så siger den, det er tagget til varme, og varmen er off, og så gør den det i 5 sekunder. Sætter heat value helbredet op til 750, og så begynder den bare at køre igen. Og så, ja, fordi at varmen den stadigvæk er så rigtig varm, når den så går i gang igen, så kører den hurtigt ned. Men hvis jeg nu lige skruer parameteret op på 500, og så sætter jeg tagget i igen. Når den så går i gang igen, så skulle den gerne forblive på de 750. Har sådan en meget neutral varmeforbrug, som er meget godt. Det er sådan set det. Og det virker sådan set nogenlunde som det skal lige nu. Ja. Bye bye.